Det er jo dejligt, at jeg kan få lov til at tale til jer her. Og jeg vil da også rette en rigtig, rigtig stor tak til Arbejdsløshedskaravanen for at give mig lejlighed for at tale til jer. Og så lad mig starte med at fortælle lidt. Jeg er arbejdsløse lidt og kontanthjælpsmodtager og andet godt folk, hvad I består af. I er jo snyldere på det danske samfund. Det er det. I er dogne. I er skud, I er skud. I har det jo skide godt. I får en masse, masse penge for at gå derhjemme hver evig eneste dag og lukke den af. I kan bare finde jer et job. Der er arbejde nok til alle, der vil. Det er jo sådan, der er nogen, der siger, og nogen, der tænker, men bare roligt, det gør vi ikke, og i særdeles heller ikke beboerlisten. Og til dem, og jeg, nej, jeg er ledig og andet godt folk, I skulle blive underlig del af vores samfund. Så skulle der være nogen her i dag, eller rundt omkring de her tilhører, der nu er her, der har disse synspunkter, der deler dem, så vil jeg bare sige, tag nu til møde i Liberal Alliance, Dansk Folkeparti, Venstre, Konservative eller Radikale. Og ja, desværre må vi også sige sådan, som tingene udvikler sig i dag, så også tage til møde ved Socialdemokraterne og tage til møde ved Socialistisk Folkeparti. Fordi de deler åbenbart det menneskesyn med jer uden for arbejdsmarkedet. I hvert fald så har de partier været med til at reformere vores velfærdssystem ihjel. Hvad vi, og I kan jo godt se, som det også blev sagt i indledningen her, at jeg er tillidsvalgt i 3F. Hvad vi gik på i fagbevægelsen, vi gik på regering, eller på gader og veje for at få en ny regering, så mente vi også en ny politik. Hvad fik vi ud af det? Vi fik den gamle højre drejede politik blot med nye ansigter på. Det er det store svigt fra de gamle herrekrone i Arbejderpartiet, Socialdemokraterne og Socialistisk Folkeparti, det kan på ingen måde undskyldes. Det er ganske vist rigtigt, at efterløn og tilbagetrækningsreformen, det stemte 60% af Danmarks befolkning for ved valget. De gav jo 60% til VKO og Radikale, som lavede denne reform. Det accepterer jeg. Hvad jeg derimod ikke accepterer, det er SU-reform, kontanthjælpsreform, fleksjobreform, dagpengereform, hvad man nu ellers begynder at tale om. Det accepterer jeg ikke. For det gik vi ikke på valg for. Det var ikke en del af den aftale, vi havde med disse partier før valget. Det vi samtidig gik på valg for, det var for en kortere genoptjeningsperiode, fradrag tilbage på fagforeningskontingenter osv., og i det hele taget en fastholdelse på vores velfærdssystem. Og det er ved at blive smadret. Den fortsatte udnyttelse af vores ledige igennem diverse tilskudsordninger, ja, det kigger regeringen sgu ikke engang på. Den nytteløse aktivering af borgerne er bare en skjult erhvervsstøtte, som kynisk bliver udnyttet af arbejdsgiverne. Jeg ser det hver evig eneste dag. Så bliver det udnyttet. Det er gratis arbejdskraft. Det skal stoppes. Det er statsbetalt slaveri, efter min mening. Det er løntrykkeri i aller værste skuffe. Med staten og kommunerne som de allerstørste løntrykkere i dette samfund. Hvad virksomhederne de har brug for arbejdskraft, så må de sgu ansætte dem på ordinære vilkår. Løn og arbejdsvilkår, der følger de gældende kollektive overenskomster. I dag er det jo sådan, at kommunerne får en større refusion, hvis de ledige de bliver aktiveret. Det gør det jo, ja, i høj grad, at der bliver spekuleret i denne her nyttesløse aktivering. Det skal også stoppes. Beboerlisten her i Randers havde et forslag om, at alle, der blev sendt i kommunal aktivering, der skulle det ske på ordinære vilkår, så vidt muligt. Altså, så må man sige, så kunne slaven da i det her tilfælde optjene dagpengeretten. Men det blev nedstemt i byrådssalen. Socialdemokratiet, S og Velfærdslisten og Beboerlisten, vi har flere tal til sammen deroppe, altså vi kunne have stemt det hjem. Men S, Socialdemokratiet, de ville ikke. For Beboerlisten og mig, der handler det om at få borgerne tilknyttet til arbejdsmarkedet igen. Det handler om livskvalitet og naturligvis også om borgernes økonomi. Beboerlisten, vi vil hellere bruge pengene på ledige, der har behov for pengene, frem for at stoppe dem i diverse arbejdsgivers lommer. Og i det her tilfælde også i denne her by også. Det er rent lokalt for Randers, så kan vi jo sige alle vores 4-12-projekter. Det kunne vi da stoppe lidt af. På landsplan, der har jeg også ønsker og idéer til ændringer på dagpengeområdet. En indførelse af den såkaldte skraldemandsmodel, den for Aarhus af, hvor 4 kollegaer finder en femte, der går ledig. Dette arbejdsteam, kan man kalde det, de deler så jobbet, således at hver femte uge er fri. Det vil sige, at man har fri hver femte uge. Naturligvis, så skulle det foregå på dagpengesatsen. Det vil sige, at denne ordning vil koste arbejderen lidt, men til gengæld så kan man blive så afstresset i denne uge. Prøv at tænke jer, de fordele, en sådan ordning kunne medføre. Både for den ledige, som jo så kommer i job, for de ansatte, som får et lidt mindre stresset arbejdsliv, og for virksomhederne, som jo så vil have en stående arbejdsstyrke,
En arbejdsstyrke, som kunne trækkes på i tilfælde af sygdom, travlhed osv. I fremtidens arbejdsmarked bliver det største problem ikke mangel på arbejdskraft, men til gengæld, hvordan pokker vi får fordelt det arbejde, der nu er imellem os alle. En af de største farer, som jeg også ser her, det er mangel på praktikpladser til ungdommen. Ja, hele ungdomsarbejdsløsheden, det er jo helt forfærdeligt. Hvor skulle virksomhederne da have i Danmark skamme sig? Kun 3 ud af 10 har optaget elever. Hvor i alverden skal fremtidens indtjening, fremtidens samfundsoverlevelse komme fra? Hvis ikke vi i Danmark, ja, jeg er jo ikke engang begyndt på Europa, vi tager denne problematik alvorligt, så er det en tikkende bombe under vores alles velfærdssystem. Det burde stå øverst på den politiske dagsorden i Europa og især her i Danmark. Det her, det er jo bare nogle af idéerne, som vi i beboerlisten arbejder for, både politisk og fagligt. Jeg arbejder hver evig eneste dag med folk på arbejdsmarkedet og med folk udenfor. Jeg ved, hvor stigmatiserende det kan være at stå udenfor. Man kan føle sig stemplet. Det må I love mig, jer der er her til stede i dag, der er ramt af arbejdsledighed, der er ramt på flexjobreform, der er ramt det ene og det andet. Det må I aldrig følge. I må aldrig følge jer udenfor. I er lige så meget værd som os andre. Uanset om man er ramt af uarbejdsdygtighed, eller på anden måde er udstødt af samfundet, så skal alle mennesker behandles ens og med respekt. Alle er værdifulde for Danmark. Så vil jeg slutte igen af med en tak til arbejdsløshedskaravanen. Tak fordi jeg får lov til at være på hylsen i rosinenden. Og tak fordi I sætter Danmarks, ja, Europas, ja, hele verdens største problem på dagsordenen. Det I gør højt lyt opmærksom på problematikken, giver resultat. Vi kan jo bare se, hvad der skete 1. maj. Jeg tror hellere, at kommer de fik sig en overraskelse den dag, da vi sagde nok er nok. Tak til jer i karavanen, og lad os så fortsætte presset, fortsætte kampen for et humant arbejdsmarked og for et humant Danmark og Europa. God kamp, kammerater.